Der er der. Passer det? Det er Jan, der har det. Jan, det er lidt svært for mig at se, du står. Ja. Og du ror i en god, bred dansk turkajak. Sådan en rigtig en, man bliver siddende i selv i stormvejr. Men det er altså et typisk dansk kajak, som man bruger i klubberne til almindelig roning. Jeg ved ikke, om du vil vise noget specielt, eller bare du ror bare forbi. Den kajak, du sidder i der, så vidt jeg kan se, den er cirka 60 cm i bredden, og det er en god, stabil kajak, som vi bruger til at ro her på Øresund med. Det er ikke en havkajak, men det behøver man heller ikke for. Det er også en turkajak. Den er lidt smallere end den, vi lige har set. Og som sagt, så kan I jo se der, at det er jo altså noget, man kan have glæde af igennem hele livet, og Preben har roet i mange, mange år. Og han ror med en traditionel dansk, næsten traditionel dansk pagaj med træblade, og lidt senere vil I se nogle nyere pagajer. Men vi er nogle stykker, der godt kan lide nogle gode gamle pagajer. Michael har en meget, meget flot grønlandsk kajak i plastik, ganske vist. Meget, meget flot. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke ror ind i dag. Men hvis vi kigger lidt på, så kan I se, at Michael har også ror med et helt almindeligt pagaj. Men foran kan I se, der ligger en træpagaj, og det er en grønlandsk pagaj, som han bruger, når han ror i sin egen båd. Og en af forskellene, jeg kan lige mærke til, hvis I kigger på grønlandspagajen, så kan I se, at de to blade, de ligger i forlængelse af hinanden. Og hvis I kigger på den pagaj, som Michael har i hånden her, så kan man se, at der er forskel på vinklerne i de to skiver. Det vil sige, at man kalder, at de der pagajer er en skivet pagaj. Og det bruger man altså til normalt, når man bruger i danske kajakker. Bagpå, der kan vi se, der har Michael det, der hedder paddle float. For det er jo en havkajak, det er med at gøre. Det er sådan en, som man tager en tur til Sverige. Det er helt almindeligt, at vores folk tager til Wien et par gange om ugen. Og der skal man altså have lidt mere udstyr med for at få lov til at ro. Og det han har bagpå, det er en paddle float. Det kan han sætte på sin pagaj, og det kan han så bruge, hvis han kommer i nød, og så kan det virke som en opdriftsmiddel, så han faktisk kan lægge sig ud på det. Og derudover så har Michael taget en lygte med bagpå. Vi skal have lys på, hvis det bliver mørkt. Ikke så meget for, for de andre skyld, men for en almindelig, lidt billigere havkajak, så til 12-15.000 kroner klassen. Hun har også sin paddleflåt med, og hun kan demonstrere nu her, hvorledes man kan ro sidelæns. Så man kan altså ikke alene ro til den ene side, man kan også ro til den anden side. Det kan være smart, når man skal lægge til ved en bro for eksempel, at man kan forflytte sig sideværs, som det hedder i det officielle kajaksprog. Og Tina har også en, hvad er det, der sker? Hun har stadigvæk styr over situationen. Hun kan faktisk ligge dernede og holde, og derovre er hun ikke. Så hvad gør vi nu? Der gik panik i Tina. Ja, hun er midt ude på Øresund og har mistet ellers det kølige overblik. Men vi har jo Jeppe der er rodet med hende, og lad os se, hvad Jeppe kan gøre for Tina. Nu, Tina havde så meget overblik, at hun fik vendt kajakken om. Det letter Jeppes arbejde, men nu skal Tina jo, som sagt, hun er tømmermænd, så hun skal ligge og slappe lidt af, og så lader Jeppe gøre det skrappe arbejde der, og han tømmer kajakken, og så lægger den parallelt med sin egen, og han har jo taget fat i Tines pagaj, og den har han sat fat under en af sine elastikker, og Tina hun bevæger sig hen mod cockpittet, og så har hun prøvet det før. Hun kommer op af vandet, ned og sætter sig, og vi ser lige, at det hele er i orden, så hun får sin pagaj. Og det vender rigtigt. Gør det, Tine? Vender pagajen rigtigt? Nej, det gør den ikke. Den er nemlig ikke symmetrisk. Den er skåret skråt, så den skal vende rigtigt. Og den skulle vende sin tur.
demonstration. Jette, jeg vil godt lige se din pagaje videre, fordi den pagaje, som Jette arbejder eller går med her, vi skal gå lidt længere ud, så flere kan se. Så lige bakke lidt. Så er der flere, der kan bare lidt længere ud. Der er mange her bagved. Så bare lidt, ja. Okay, så tror jeg, at alle kan se. Prøv en gang at løfte din pagaje op, og så prøv det der om løftningen op også. Så kan I godt se, at der er stor forskel på de to pagajer. Den pagaje, som Jeppe kører med der, det er en såkaldt linkpagaje. Det er noget af det mest moderne, og den vejer ca. 600 gram og kan indstilles i vinkel, i skivningen. Og kan du komme lidt længere til? Ja. Kan du lige trække lidt længere ud? Kan du det? Nu kommer sin paddelflåt på, og så vil jeg bede hende om lige at trække lidt længere ud, så der er flere, der kan se. Ja. Hun er ved at fastgøre op paddelflåten på sin pagaje, og når hun har gjort det, så tror jeg vil bede hende om, at hun lige kan skubbe lidt længere ud. Ja, se, hun kan også svømme med kajakken. Ja, lidt længere ud, men så er der flere, der kan se her. Ja. Se, så fastgør hun pagajen ved hjælp af de elastikker, der er på siden. Og nu har Jette jo været så ugalant, så han er taget afsted, så nu skal hun altså klare sig selv. Og lad os se, hvad hun gør. Ved hjælp af paddelflåten, holder den nede. Ja, og se her, der må vi sige, at I fik set noget, som der ikke blev vist ved første demonstration. Så det tyder på, at tømmermændene er gået over, så der blev til lige ekstra opvisning her, hvordan man klarer sig selv ved en tilredning her. Tak. Lina.